God formiddag, og velkommen til Palmesøndag. En søndag, hvor vi endnu en gang ikke har mulighed for at være sammen i Guds hus og fejre i Guds tjeneste, fejre Palmesøndag som en menighed, men vi har mulighed for at dele Guds ord sammen her på Facebook, på YouTube og på vores webside. Så velkommen skal I være. Palmesøndag er den søndag, hvor vi fejrer af Jesus indtog i Jerusalem. Den dag, hvor Jesus han kom ridende ind i Jerusalem på et æsel med et budskab om fred, om håb, om frelse, om Guds kærlighed. Vi ved fra Gamle Testamentets tid og fra Zakarias' profeti i Zakarias 9, at han ville komme ridende på et æsel, fordi i gamle tid en konge, da han kom ridende på et æsel, kom ridende i fred, kom med et budskab om fred, om håb. Og en konge, der kom ridende på et hest, det betyder, at der var krig. Men Jesus, han kom ridende på et æsel. Han kom med et budskab om håb, om frelse, om Guds kærlighed, om fred. Og den dag, han kom ridende ind i Jerusalem, de mennesker, der var sammen med ham, begyndte at lovsynge og lovprise ham, begyndte at prise Gud og velsigne alle, der var omkring dem. Fordi som Johannes fortæller os i Johannes 10, det var det mennesker, som havde været sammen med Jesus ved Lazarus' grav. Da han kaldte Lazarus ud af graven, hvor han viste den magt, der ville bryde dødens magt. Den magt, som gør os levende. Den kraft, som Jesus har i opstandelsen, som vil han give til os. Så de priste Gud den dag, og det ophøjede ham. Og i Matthæus 21, så siger Matthæus, at dem, som var i Jerusalem, de spurgte, hvem er han? Hvem er den Jesus? Hvem er han? Hvad er det? Og det er også noget, som vi møder også i tiden, når vi møder noget, som er uventet, når vi møder noget, som skaber ufred eller urolighed eller usikkerhed, at vi spørger, hvad er det? Gud, hvor kommer det fra? Hvad skal vi bruge det til? Hvad sker der? Og i den tid, hvor de så spurgte om, hvem han var, det var så jo det samme spørgsmål, som Moses han stillede Gud, da han mødte Gud i 2. Mosebog, den 3. kapitel, når Moses han møder Gud i en brændende busk. Og Gud fortæller ham, at han skal tilbage til Egypten, og han skal fortælle farao om at sætte sit folk fri. Og Moses han spørger Gud, Gud, hvad skal jeg sige, for når jeg kommer til Israel, det vil spørge mig, hvem er han? Hvad er det? Og hvad skal jeg sige til dem? For Gud fortæller Moses, Moses, du skal fortælle dem, at jeg er den jeg er, har sendt dig. Når Gud fortæller os det, han fortæller os, at det, han kommer med, er noget, som er evigt. Jeg er den, jeg er. Betyder, at han er den samme i går, i dag og til evig tid. At han er den, som holder livet i sin hånd. Han er den, som har skabt hele universet. Og han er den, der bestemmer fremtiden. Han kommer med et budskab om kærlighed, om håb, om fred til os. Fordi Gud er den samme i går, i dag og til evig tid. Og det er det, vi tror på. Det er det, vores håb ligger i. Det er, at Gud, han er den store, jeg er. Jesus er også den, jeg er, som er kommet for at give os liv og give os liv i overflod. Han er kommet, han er her, og han kommer snart igen. Han er den samme i går, i dag og til evig tid. Og vi kender jo historien omkring Moses, at han så tager tilbage til Egypten, og han går til farao, og alt det, der kommer bagefter, sker, og så kommer aftenen, hvor Gud vil sætte sit folk fri. Det er påskemåltidet. Det er det, vi vil fejre på torsdag. Det, som er skærtorsdags højdepunkte, det er den påskemåltid, som vi fejrer, som var den sidste måltid, Jesus delte med sine disciple. Og Gud han sagde til Moses, Moses, fortæl min folk at forberede sig. Fortæl mit folk at gøre sig klar til at forlade Egypten. At de skal
slagte lammet. Og den aften, de skal spise lammet og spise usøde brød som en påskemåltid, fordi jeg kommer for at sætte jer fri. Og den aften, så samledes det omkring bordet, og de spiste efter, hvad Gud havde sagt. Og Gud sagde til dem, at de skulle gøre nogle specifikke ting. Den første, det var, at da de slagte lammet, så skulle de tage blodet og male dørstolperne med blodet. Jeg siger, det er der i vort liv, hvor vi oplever, at Jesus han kommer ind i vort hjerte. Han kommer ind i vort liv. Han kommer ind i vores situation, den situation, som vi står midt i vores tid. At Jesus han kommer ind med budskabet om fred. Han kommer ind med budskabet om frelse. Han kommer ind med et budskab af Guds kærlighed til os, at han er med os. Ligesom han var med os i går, så er han med os i dag, og han vil også være med os i morgen. Det budskab, som de fejrer den aften, da de malede blodet på dørstolperne i livet, i selve livet. Det er det, jeg dækker mit liv med. Det er Jesu blod, der beskytter mig. Det bringer lægedom og helbredelse. Det genopretter mig. Det sætter mig fri. Ved at male blodet på dørstolperne, det var en beskyttelse, så at dødsenglen ikke ville komme ind til dem. Det var deres accept af Guds frelse i deres liv. Vi accepterer Jesus og hans blod som vores frelse i vort liv. Det andet, som Gud siger til dem den aften, det var, at lammet, det skulle blive stegt, det skulle ikke spises råt, men det skulle i ilden. Det er et billede på, at ilden forbereder det, vi skal spise, som vil give os det, vi har brug for. Det er et billede om, at vi skal acceptere Helligåndens kraft i den tid, som vi lever i. Gud er med os, og han vil udgyde sin ånd over os og fylde os med den hellige ånd for at gøre os stærk til det, vi står midt i. Ilden skal forberede kødet og gøre den klar til at kunne spise. Og så skal I spise brød, og det skal være usøde brød, fordi I skal på en rejse. Hvor vi kommer igennem det her, vi kommer igennem det. Og når vi kommer på den anden side, så vil det være en ny dag, en ny begyndelse. Og vi er nødt til at vokse i det. At tage noget, som vi har oplevet med os. Jeg tror, der er mange af os, der har fået en fornyet kærlighed af Guds menighed, af fællesskabet. Vi har fået en fornyet oplevelse af kraften i at bede for hinanden. Og den tager vi med os, fordi vi skal rejse videre. Og vi tager usøde brød, fordi det er det, vi har brug for på vores rejse, vi skal ud på. Og Gud, han fortæller Moses, som han også fortæller os i dag, at når vi spiser det, og når Israel skulle spise påskemåltidet, så skulle de tage kjolen, skulle være bundet op omkring lænderne, at sandalerne skal være på, og staven skal være i hånden, og de skal spise det i hast. De skal skynde sig at spise det, fordi de skal afsted. De skal videre. Og det gør vi det samme denne palmesøndag. Vi tager imod Guds ord, og vi binder det op omkring os. Og vi gør os villige til at ændre os. Verden vil aldrig blive det samme, efter vi kommer igennem denne krise. Det her, det kommer til at mærke livet lang tid i fremtiden. Langt, langt ude i fremtiden. Men vi er villige til at ændre os, fordi vi er fyldt af Guds kraft. Vi har Jesus blod malet over os. Vi er herliggjort af ham. Han er kommet med frelse. Han er kommet med helliggørelse. Han er kommet med lægedom. Han har udgydt sin ånd over os. Og det er ham, der kommer, når vi kalder på ham. Og Jesus kommer snart. Vi er villige til at ændre os. Ændre vores vane, vores holdninger. Vi er villige til at gøre det,
som skal gøres. Vi tager sandalerne på. Vi er villige til at bevæge os. Vi er villige til at ydmyge os for at kunne bevæge os. Vi er villige til at bøje os. Som Paulus han skriver til Timotheus i 1. Timotheus, han skriver til Timotheus om, bed for dem, der har ansvar, for myndighederne, for konge, så at vi må have fred i den tid, så er det også en stor glæde som kristne at kunne bøje os for myndighederne og være dem, der går foran og viser vejen. At vi står sammen med befolkning for at bekæmpe den krise, som vi er op imod. Tag staven i hånden, siger Gud til Israel. Du har det, der skal til. Du kan godt. Gud, han har givet os magten og kraften. Vi er gode nok. Vi kan komme igennem det her. Vi kan klare det. Vi er fyldt af hans ånd, og han er med os. Som nævnt før, Johannes 12, Johannes fortæller os om, at Jesus han kommer ind i Jerusalem sammen med de mennesker, som var sammen med ham omkring Lazarus' grav. Og det forkynder budskabet om Jesus Kristus. Folk, når Jesus kommer ind i vort liv, når han kommer ind i Jerusalem, så kommer han ind for at forvandle alt. Ingenting vil være det samme fra nu af. Men vi har Jesus med, som forvandler alt til noget godt. Noget, der styrker os. At Jesus, når han kommer ind i vort liv, når han kommer ind i Jerusalem, han kommer med fred midt i kaos. Han kommer med fred midt i al usikkerhed. Når Jesus kommer ind, forkynder det den dag, han kom ind i Jerusalem, og det priste ham, så forkynder det ordet om, at Jesus, han kaldede de døde ud af graven og gav dem liv igen. Vi skal igennem den mørke tid. Den tid, hvor vi er usikre. Men Jesus, han vil kalde os igennem. Og vi kommer ud den anden side styrket, fordi det er Jesus, der sætter os fri. Så denne Palmes søndag formiddag, lad os gøre det sammen. Lad os stå stærkt sammen. Lad os løfte hænderne. Lad os lovprise og lovsynge ham. Jesus kommer for at ofre sig selv. For at ofre sig selv for os. Kære venner, denne Palmesøndag, så vil jeg hilse jer, som jeg altid gør hver søndag formiddag, modtager Herrens velsignelse. Fordi Herren velsigner dig og bevarer dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig, og han er dig nådig. Herren løfter sit åsyn mod dig og giver dig fred. Gud velsigne jer alle sammen denne Palmesøndag. Jesus, han kommer, og han forvandler alt. Amen.